Okay, Anders. Frank er klar, og fuglen er på plads. Fedt, så gør vi. Fedt. Morgenthaler, hvad er det lige, jeg skal helt præcis? Okay, du er et perfekt æble, der har fået orm, og som nu bliver rystet ud af træet. Der er altså langt ned, Morgenthaler. Det har vi styr på. Værsgo! Det gør virkelig ondt, Morgenthaler. Frank, du skal bare snitte fuglen på en sjov måde. Værsgo. Ej, Frank, værsgo, sagde jeg. Tak! Kom nu! Frank, du er et sjovt, charmerende æble. Det er en børnefilm. Ny fugl! Værsgo! Og den kan vi ikke bruge. Ny fugl! Ny fugl! Frank! Du skal falde på en sjov måde! Godt! Morgenthaler. Der er ikke flere fugle. Julie! Er du klar? Ja. Godt. Lidt mere fugleagtigt. Mere fugle. Led efter en orm. Led efter en orm. Sig gok. Nej, sig bok. Det er bok. Godt. Værsgo! Ja tak. Vi laver som animationsfilm. Klar til tegnefilm. Toppen! Det er løgn! Ikke i mig! Jeg skal igen! Sådan! Sådan skal det gøres, Frank Varm. Op i biografen med den! Den er altid. Kommer i biografen den 30. oktober.